får plads i den allerførste lastbil. Vi skal køre fra Kenya til det sydlige Sudan med byggematerialer til en skole, betalt af danske skattekroner. Vi skriver under på, at vi rejser på eget ansvar og får at vide, at det er med livet som indsats. Sydsudan er nemlig lovløst land og oveni pakket med landminer. Først for nyligt er en enkelt vej, et hjulspor, blevet renset af mineryddere. Det er faktisk ret spændende, fordi det er første gang konvojen med alle det her materiale til skolebyggeriet kan komme frem på landevejen. Skole og uddannelse er blevet mange børns eneste håb i en ellers håbløs elendighed. Derfor vil Folkekirkens Nødhjælp i samarbejde med andre organisationer nu bygge en af de allerførste nye skoler i Sydsudan. De siger, at hvis ikke der er en skole, som vi har her nu i flygtningelejr, eller der hvor vi befinder os, så vil vi ikke snakke med vores familie om at flytte tilbage. Og drømmen om at vende hjem er stadig meget skrøbelig. Det er nemlig kun få måneder siden, at en fredsaftale, altså nogle få stykker papir, afsluttede 21 års borgerkrig mellem Nord- og Sydsudan. Right now, we are not sure there is peace. There is no peace. It is only ceasefire. There is no peace. Vi kører afsted mod Sydsudan. To biler på samme rute er netop overfaldet. Begge chauffører blev dræbt med en kugle i hovedet. Området er plaget af fattigdom, sult, stammekrig og desperate mennesker. Derfor foregår det meste af vores rejse med livvagter. Kører er netop den rute, som tusinder af flygtninge skal gå, når de måske engang vender hjem. På denne del af året er alt varmt, tørt og dødt. Når regntiden sætter ind, kommer der store oversvømmelser. Alle hjulspor svømmer væk i mudder og malariamyg. Inden vi kører over grænsen til Sudan, møder vi krigens ofre. 10.000 af flygtninge her i nabolandet Kenya. Mange har mistet alt, måske hele deres familie. De ser ingen grund til at fejre den nye fredsaftale i Sydsudan. For dem er Sudan stadig et mareridt. I don't know really where am I going to sit there. All the facilities of life are distracted by the war. For example now, in the area where I belong to, a lot of people are dying due to anger. No food, no water, no good medical care. People are dying there. 3 ud af 4 flygtninge fra Sydsudan er under 25 år. Det er altså cirka 3 millioner børn og unge, der plages af minderne om borgerkrigens død og ødelæggelse. De kan kun huske, at det sted, de har måttet flygte fra, hvor der er krig, hvor der er kommet de der Antonov flyvemaskiner, som har sendt bomber ned over hovedet på dem. Derfor er flygtningelejren her i det nordlige Kenya nærmest et paradis for især den unge generation, for her er livet trygt og godt. Og her har børnene også fået en anden overraskelse. For første gang har de oplevet at gå i skole, og her har de lært om resten af verden. Børnene har opdaget, at der findes et bedre liv. Et liv, der er værd at kæmpe for. The life my parents were leading will not be like the one I will be leading, because I will be educated. I will know more about life. And they will help me in educating myself and also bringing up my family that has been down for a long time without knowing anything about life. Sudan har behov for sin egen befolkning. Det skal ikke bygges op af udlænding som så. Landet har behov for den unge generation, som gerne vil få deres land tilbage og få det til at se ud, som de gerne vil have det. Skolerne i flygtningelejrene uden for Sudan har åbnet øjnene for mange. Nu er de fleste overbeviste om,
at netop skoler kan være med til at forvandle livet hjemme i Sudan, forvandle, så hverdagen bliver mere end bare en fortvivlet kamp for at overleve. There's no hospital, there's no clinic. People were dying randomly because of the lack of education. That's where people are suffering. If there is education, people are be taking hospital, then they will going to be treated. That's the benefit of education. Som står så sker med flygtningen, så går rygterne, ikke? Og den der skole der over i Borger County, den er bare super god. Pludselig har man flere elever, end man kan kapere. Så kommer en anden skole op og står, fordi når den gik meget godt, så derfor kan vi få bygget en til. Vi skal jo, der skal netop være den slags momentum bag det arbejde, som vi laver sammen med de lokale befolkningen. Og det må starte et sted. Det starter altså blandt andet her med rejsen ind i Sydsudan. Men alene det at transportere byggematerialer til skolen tager lang tid og byder på store udfordringer. Der er kun ét tilsandet hjulspor. Gennemsnitsfarten er ofte 10 km i timen. Vi undgår både overfald og landminer. Lettelsen er derfor stor, da vi efter dagevis uden spor af liv slipper ud af den gloende ørken og pludselig hører lyden af trommer. De fleste børn her har aldrig set et hvidt menneske, men de har lært at byde fremmede varmt velkommen. For mudderkirken og trommedansen møder vi en brønd. Her blandes dyrenes afføring med drikkevand, en af de hyppige årsager til sygdom. Børnene er som altid de svageste, mange er fejlernæret, mange dør af simple sygdomme som diarré. Sådan har det altid været. Det er åbenlyst, at en skole med bare simpel undervisning i hygiejne kan redde menneskeliv her. Endelig når den optimistiske lastbil fra Folkekirkens Nødhjælp frem til landsbyen Panyagor, hvor den første skole skal bygges. I'm very very happy that the work is going to begin and you know we're going to get started. Otherwise getting local manufactured materials is very difficult and when we get trucks like this we're very excited. Thank you for coming with the truck. Selvfølgelig er et skole, det virker fuldstændig håbløst, og der kan det hjælpe overhovedet. Men det bliver ikke kun en, vi får bygget. Og efterhånden bliver det 10, så 100, og så er vi på noget, der ligner noget, så folk har en mulighed for en secondary education. Now I wish to go back to my motherland. Why? Since it is because it has been a long time for me. Since the time I ran from Sudan up to this time, I've never seen my parents. And some of my relatives that are in Sudan. So I wish to go and see them again.